Skolebørnene i Rønne på Bornholm lægger ekstra kraft i hurråbene, da kaptajn Carlsen kommer til havnepladsen. De har nemlig fri i dagens anledning. Den afkundige kaptajns første besøg gjaldt kongeskibet Dannebrog, hvor kong Frederik modtog den danskfødte sømand i sin salon. Umiddelbart efter flyver Carlsen videre i zonens ambulancemaskine, men solskinnet fra Bornholm følger desværre ikke med. Lufthavnen i Kastrup drukner næsten i regn, men med kaptajn Carlsen i spidsen overvinder man nemt den slags ubehageligheder. Og københavnerne har ikke glemt Carlsen. Han bliver hyldet og tiljublet på sit kryds gennem byen, og kajen ved rådhuset er fyldt med tappert ventende tilskuere, da kaptajnen lægger til. Hurraråbene skyller op imod Carlsen, som rørt vinker sin tak. En lille beundrer trænger frem og får sit livs største oplevelse. På rådhuset byder borgerrepræsentationens formand Sivald Helberg velkommen til København, men udenfor råbes der uafbrudt og taktfast på Carlsen, som må en tur ud på balkonen. Først sent på eftermiddagen bliver der tid til et kort besøg i forældrenes hjem i Bagsvær. Vejrguderne har endelig stillet sig forstående, da kaptajnen nyder et kort frikvarter i familiens skød, inden turen går tilbage til Flying Enterprise den anden i Rotterdam.